Vi har en dag inviteret forsvarschefen Godrun på stadion her i Silkeborg. Og René Sørensen, det er simpelthen dig, der har taget initiativ til det her. Hvad betyder det for jer at komme på stadion? Jamen altså, jeg har gjort det for, at vi kom ud og fundet ind på opleveren. Altså, fordi vi er sådan lidt isoleret ude på landet, og det betyder meget for os at komme ind og se noget andet og få nogle gode oplevelser. Altså, der er mange med forskellige problemer, der kommer derudefra, og nogle de kommer for at få omsorg og få noget kærlighed. Og, altså, for eksempel nu er jeg blevet fyret fra mit arbejde, og har ikke nogen bolig. Derfor bruger jeg Godrun på den måde, indtil jeg finder en bolig. Ja, de hjælper så også med at søge om indskud og ja, mange forskellige ting selvfølgelig. Ja. Og hvad giver sådan en oplevelse på stadion så jer? Jamen jeg synes nu, at jeg er kommet på Silkeborg Stadion i mange år. Jeg har selv spillet i SIF og været bolddreng herude også. Det betyder meget for dem, vi er med her. Fordi, ja. Der sker jo ikke så meget derude, vel? Og nu, nogle af os, vi er jo hjemløse, ikke? Det er derfor, vi er på Godrun, ikke? Og så, ja, hvad skal man så sige? Så er det jo en på opleveren at komme til Silkeborg, ikke? Hvad tror I, kampen ender i dag? Ja, Silkeborg, de vinder selvfølgelig, ikke? For ellers ville vi være kede af det, jo, ikke? Nu må man tænke sig at bosætte sig i, hvis man engang får noget at bo i, ikke? I Silkeborg, ikke? Så vi holder med Silkeborg. Det er godt. Det skal være en lille frisk konkurrence her mellem jer, hvem der gætter resultatet rigtigt. Yes. Jeg har en 2-1 til Silkeborg. 2-1. Ja. Jeg siger 1-0 til Silkeborg. 1-0. Hvem er det nu? Det var Hvidovre. Ja, okay. Ja, ja. Jo, det bliver 2-0 til Silkeborg. Ja, det er nok også mere på en 2-0. 2-0 også. Ja, det tror jeg. 4-0. 4-0, den er frisk. 3-1. 3-1. Til Hvidovre. Hvorfor synes du det samme? 2-1. 2-1. Jeg tror ikke, de får så var det altså ligesom Hvidovre, ja. Og vi er en ni. Vi er op. Skal I have noget at spise, inden kampen går i gang, så? Nej, jeg tror, vi har lige fået middagsmad, så ja. Men altså, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gider opbakke om det her. Det synes jeg er flot af jer. Hvis det er dejligt, at I gider svare på, når man skriver til jer. Det synes jeg er fantastisk. Det skal I bare have. Det er helt sikkert. Tusind tak.